Mit navn er Laura, og det her, det var mit liv. Laura! Nå, Laura, hvordan gik det så med din engelskopgave? Jeg fik kun 10. Prøv at høre her. Jeg er dybt skuffet. Jeg er ikke engang sur. Jeg er dybt skuffet. Tital. Det er tabere, der får 10. I vores familie får vi altid 12. Undskyld, far. Jeg gjorde det bedste, jeg kunne. Undskyld. Laura, det er simpelthen ikke godt nok! Men jeg er stadig 0% fravær. Men selvfølgelig skal dit fravær da være 0%. Hvad tror du ellers konsekvenserne er? Vil I ikke godt vente på mig? Nej. Kan du ikke hjælpe mig? Nej, Laura, ikke lige nu. Jeg ved simpelthen ikke, hvor jeg skulle hen. Vil du ikke godt hjælpe mig? Ej, det ved jeg desværre ikke, men jeg mødte din far forleden. Så dejlig en mand. Har han det godt? Ja, han har det fint, men lige nu bekymrer jeg mig bare over, hvor jeg skal være henne. Kan du måske hjælpe mig? Dom, du må hilse ham. Jeg ved desværre ikke, hvor du skal være, men vi ses. Nå, okay. Min far sagde det til mig så sent som i morges. Jeg må ikke få noget fravær. Jeg kunne ikke finde lokalet til næste time, og jeg blev svigtet af alle mine venner. Jeg går ind for at tjekke min uopdaterede lektie. Men jeg indser hurtigt, at jeg bliver nødt til at se realiteten i øjnene. Jeg bliver nødt til at tjekke mit fravær. Men selvfølgelig skal dit fravær da være 0%. Hvad tror du ellers konsekvenserne er? Jeg er en kæmpe skuffelse for min familie, for min far og for mig selv. Hvad kommer far dog ikke til at sige og ikke mindst gøre mod mig? Jeg kan ikke tage hjem. Det er ikke en mulighed.
Mit navn er Laura, og det her, det var mit liv. Hver dag blev jeg slået, råbt af. Mit liv var ikke et liv, som var værd at leve. Fremtiden har aldrig set lysere ud. Nu er jeg fri,